Og god aften. Velkommen. God tirsdag aften. Den er ved at være 5:30. Jeg har lige kørt American Truck Simulator 5 timer. Det her er en del par 30 i John Venter på bedre tider 1000 dage. Jeg har lige skrevet mit budget her, som ikke altid passer der. Men jeg skulle have over lidt over 2.500 næste måned, de tal jeg kender. Jeg skulle ikke have elregning i juni, heller ikke bredbånd, og har selvfølgelig heller ikke sejlklub. Må vi se, det er ikke altid, der kommer altid et eller andet og ødelægger mit budget, men jeg er ved at lave sådan en årsoversigt med beløb, der dukker op. For eksempel sidste måned kom der lidt over 550, som jeg ikke aner af, hvad det er for noget. For et mobilselskab. Det har jeg skrevet på nu. Jeg overgår ikke at begynde at undersøge alt muligt, hvad der er og sådan noget. Det er ikke min bredbånd. Min bredbånd er over 250 om måneden, så 3 gange 250, det er jo 750. Min bredbånd kommer så til juli. Men ellers så synes jeg nærmest, at jeg betaler elregning hver måned eller bredbånd, men det gør jeg nok ikke. Men sådan føler jeg det, det er sådan hver måned, men 4 gange om året skulle have et måned, der ikke er bredbånd og ikke er elregning. Det er så rigtig rart, at det lige kører for skudt, så min elregning og bredbånd ikke kommer samtidig. Men det kunne måske være godt nok, at jeg både betaler bredbånd og elregning et måned, så har jeg et måned, hvor jeg mega laver med penge, og så har jeg 2 måneder ugen elregning og bredbånd. Det kunne man selvfølgelig også gøre. Det ved jeg ikke, om jeg skulle gøre. Det tror jeg ikke, jeg skal gøre. Det tror jeg, skal have fordelt det så meget ud. Jeg kan kunne se min YouTube-penge. Det plejer jeg ikke at kunne se, men jeg kan se beløbet på min YouTube-penge. Der er lidt over 1000 kroner på vej, som kommer den 25. maj. De penge er ikke med i mit budget. Det kommer de helt aldrig. Jeg skal til at lave skrælle kartofler, mongo madskoen. Men jeg har kun lige optaget et par minutter af det der. Så jeg skal så sætte til at lave varm aftensmad lige om lidt. Jeg bare lige lave det lige her. Så et glas sat cola, ikke et stort glas. Så et halvt glas cola her. Men det er fint nok. Det ser ud som om, at jeg kan betale, hvad jeg skal til juni måned. Og der kommer jeg for YouTube-penge også nu her den 25. maj. Så det er fint nok. Det er det, jeg tager et måned ad gangen. Jeg tager en måned ad gangen, og så må vi på et eller andet tidspunkt, så må nogle af de lån blive færdige, yes. Skål. Jeg ved godt, hvornår de låner færdige. Har jeg jo læst, de er færdige 1. maj 2023. Og det kamera, der står i hånden her, det er færdigt til januar. De 2 kameraer her, det er 100 kroner hver. Det betaler sidste afdrag til januar, så februar har jeg 200 kroner om måneden. Men det er altså ikke noget, der redder min økonomi, at jeg går fra 7.000 kroner om måneden ned til 6.800. Men jeg får vist også 100 kroner mere i februar. Min førtidspension bliver reguleret en gang om året. Jeg fik vist 101 kroner mere udbetalt her den her februar. Og så til næste februar nok også 100 kroner. Så der er 300 kroner på vej. Det er som end også på min TVR her, snart her på min betalingsplan. Vi er i enden af det hele her. Og altså en masse andet, der er betalt her. Så jeg mangler faktisk bare at betale de her 2 kameraer her. Og så 2 lån, online lån der. De her fatter så min kassekredit, går jeg opdrag på. Og så er selvfølgelig kommet det nye, jeg må købe mobil jo til 1.500. Og måneden i 2 år, nu er jeg faldet fra hinanden af, så det skal jeg så også afdrage på 2 år. Det er det tredje afdrag, jeg betaler nu. Det er min mobil, der ligger her, yes. Men det skal bare lige være en kort video, fordi vi skal lige lave kartofler, yes. Skal kartofler, yes. Godt.